På dagens hjemmekontor har Mathilde en masse tøj, der skal skydes Insta-kampagne med. Og det er tøj fra hendes egen tredje kollektion, men den første, der er lavet i både Mathilde og søster Sofies navn. Det her, det er det, vi skød kampagnen i her den anden dag. Så det, sådan, det ligger bare sådan et hulter til bulter. Vi havde sindssygt travlt på dagen, hvor vi skød. Så nu skal det i hvert fald lige have en god omgang dampning, før jeg kan gøre noget med det, ikke? Og selvom Mathilde har lavet en kollektion med sin søster og har et hold bag sig, så er det mange dage alene på arbejde for Mathilde, hvor hun er sin egen chef. Jeg tror ikke, det er for alle os. Man er egentlig meget alene. Nu er jeg så, har rigtig meget behov for også at være alene og elsker det. Har altid elsket at være alene. Jeg nyder bare at gøre det her. Jeg nyder at sådan lave nyt content. Og jeg nyder at udfordre mig selv også i, at det skal sådan være noget nyt hver gang. Jeg tror det der med, at uanset hvad man gør, skal man huske at have taknemmeligheden med i det, fordi at da jeg voksede op, havde jeg ikke regnet med, at jeg kunne gøre noget af det her. Ikke bare en af de ting. Altså, jeg tror bare, jeg sådan håbede på, at jeg ville blive et godt menneske, og en dag ville blive en god mor. Så sådan, alle de andre ting er ligesom bare add-ons. Jeg kan godt lide at lave ting, hvor det er tilgængeligt for alle. Hvor det ikke bare er mærket, som alle køber det for tiden, men det er noget, som alle kan være med på. Og sådan, jeg styler tit ret simpelt, fordi at jeg synes, det der med at have 10 par stiletter til 5-10.000 par stykker, det er bare heller ikke realistisk for mange mennesker. Så jeg vil i hvert fald gerne være med til at prøve at få en lidt mere sund tilgang til, altså, at man også viser andet end bare tøj og ting. Men at det også kan være naturen, der tilfredsstiller en, eller at det også kan være alle mulige andre ting. Det er jo et visuelt univers, så det er jo billeder af ting. Men at det ikke behøver kun at være dyre ting. Og så tager jeg tit bare et par sneakers, for jeg ved, at de fleste mennesker har et par sneakers. Inden Mathilde skal hente Kenya i børnehaven sammen med Remy, så skal hun lige se til, hvordan den nye kollektion tager sig ud i butikken. Pigerne fra Social Works har hængt det fint op, og, sådan, og lige de dage har jeg slet ikke været med til det den her gang. Det plejer jeg at være. Så jeg skal lige ind og se, hvordan det hele hænger. Det ser godt ud. Det føles næsten som om, det ikke er mit, men det er en andens. Det er altid vildt efter sådan en lang proces af design og sådan noget, at det hænger i en rigtig butik, og at man ikke bare står med det derhjemme, og sådan, men at det hænger professionelt flot. Og det er sådan et godt skulderklap, synes jeg, så er man klar til at lancere det. Det er sådan en milepæl. Men det ser ud til, at det er sidste gang, at Mathilde skal bruge butikken. Jeg kommer ikke til at have butikken længere. Det kan ikke rigtig betale sig, den løber fint nok rundt, men vi tjener ikke rigtig penge på det. Butikken, altså så meget som vi elsker den, så var vi kommet rigtig godt i gang med den, og så kom corona. Jeg er jo ukuelig optimist med alting, men vi må også bare indse, at en eventbutik, som vi ligesom er lavet til, der skal være events, der kun må have 5 mennesker i butikken ad gangen, og i øvrigt resten af året har skulle været lukket. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Så det giver ikke så meget mening at have det, fordi det, altså, hvis det bare står sådan lidt semitomt, så er det bedre at bruge energien på noget andet. Vi bruger enormt mange ressourcer og energi og tid på det her. Før gaden bliver til gågade, før verden åbner op igen, så er det lige så meget, som vi elsker konceptet, så det er bare urealistisk at arbejde under de forudsætninger og stå og brænde husleje på det hver måned, det er Social Work slet ikke stort nok til at have råd til at gøre. Det dræner for meget. I forhold til opsigelsesperioden, så passede det super godt, fordi vi havde en pop-up i sidste uge. Så det har passet rigtig fint med, at når så bliver overstået, så ophører vores opsigelsesperiode, og så trækker vi os stille og roligt ud af butikken.